skal op. Vi skal op. Op, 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 op. I skal lære at fægte med kår. Det er det første, I skal lære. Fedt. Og det gør vi herovre. Vi har nogle tyske lejesoldater. Tyske lejesoldater, Nikolaj, det synes jeg lyder mega nøjeren. Og prøv, jeg kan ingen tysk, som I overhovedet ikke noget. Nej, og hvis man har set, er der nogen, så ved man også godt, at nu kommer vi på dyb vand. Det er det fedt, Nikolaj. Skal du tage den bolle? No. Han er vild om det, han drikker og opfægter samtidig. Så. Okay. Ja. Åh. Og der døde jeg. Det var i hvert fald tæt på. Okay. Jeg er skide god til det her. Det er du, der er rimelig god til. Okay. Oi, oi. Nikolaj, ja, det skal du prøve. Jamen, jeg ved, det er ikke, mega om, fedt. Jeg ved ikke, om jeg er lige så god, som du er. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før. What shall I do? Nikolaj, jeg tror, jeg har set et dovendyr være hurtigere. Det der, det er røvdårligt. Jeg er virkelig elendig til at slås med svær. Jeg synes, det er mega svært. Tro på det, Nikolaj. Du skal finde ondskaben frem i dig selv. Nu, jeg kan ikke finde ud af det her. Helt nede for maven her. Der er du blevet dræbt. Ja, jeg må se mig som en slagen mand. Det var virkelig, virkelig dårligt til det der. Men du fik da et kys af en pirat. Jamen, han lugtede lidt af rum. Hvornår brugte man så en her i forbindelse?